Okay, alle politisk interesserede, lad os dykke ned i sagen. Bidens sidste kampe USA's svindende indflydelse i Syrien. Som vi alle ved, er Bidens regering efter valget i USA på sine sidste ben indtil den 20. januar. Det er tydeligt, at USA har mistet betydelig indflydelse i Syrien og Mellemøsten. Sagen er den, at når både USA og Rusland mister grebet i Syrien, skaber det et magtvakuum. Og gæt hvem der træder ind? Lige præcis Tyrkiet og Israel. Israel bomber i syd og i Middelhavet, mens Tyrkiet går efter nord, især de kurdiske områder. Og her bliver det endnu mere interessant. Bidens regering, der forsøger at genvinde en smule kontrol, udfører også begrænsede angreb i Syrien. Men deres tilgang er langt mere forsigtig, sammenlignet med de nye magtspillere i Syrien. Og lad os ikke glemme Trump. Hans politik over for Syrien er drastisk anderledes end Bidens, hvilket tilføjer endnu et lag af kompleksitet til denne allerede indviklede situation. Så hvad betyder det for Syriens og Mellemøstens fremtid? Med USA på bagsædet og andre nationer, der træder frem, ændrer det geopolitiske landskab sig hurtigt. Bidens regering er fanget mellem en sten og et hårdt sted og forsøger at navigere i disse forandringer, mens de håndterer internt og eksternt pres. Kort sagt, mens Bidens regeringstid er ved at være slut, fortsætter USA's indflydelse i Syrien med at aftage. Magtdynamikken udvikler sig, med Tyrkiet og Israel, der udfylder det tomrum, som de vigende supermagter efterlader. Det er et afgørende øjeblik i historien, og verden følger nøje med. Følg med for flere opdateringer om denne situation i konstant forandring. Tak fordi I så med, og glem ikke at like, kommentere og abonnere for mere indsigtsfuldt indhold. Vi ses næste gang.